hedder Mikkel, og jeg vil gerne lave en lille video. Nå, men hej, det er godt. Måske vil I ikke se den her video på YouTube, hvis den kommer eller ikke. Det har været lidt hårdt for at få det her, så jeg laver det på en hård måde. Jeg var der på sige det. Nå, men nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skal sige. Ja, det jeg skal sige. Nå, men jeg hedder Mikkel, som jeg fortalte det første gang. Hvis I synes, mit hår er flot, så prøv at komme ned til en frisyr herfor. Nå, men jeg synes, I skal have det godt. Jeg er derude, hvis jeg får nogen derude. Så jeg tror, I skal have det godt og flot. Så bare tag det helt godt. Det rimer lidt. Jeg er også kun et barn. Jeg håber, at I alle sammen har det virkelig godt. Og jeg siger hej. Hej.